specielle kostbud er selvfølgelig, at du skal have enorme mængder grøntsager, bær og frugter. Og i den rækkefølge, grøntsager, bær og frugter med fokus på grøntsagerne, og sekundært så bær og derefter frugter. Og det er minimum 600 gram i døgnet. Og hvis du som sagt tænker, at de her grøntsager, det er noget kaninfoder, og siger det hundligt, så tænk lige på, hvad kaniner gør. Ja. Så hvis du vil have mere manpower og kaninpower, så skal du altså hede igennem de grøntsager. Men der får de anbefalede 600 gram grøntsager, frugter og bær hver eneste dag. De har bedre potens, de har bedre sædkvalitet, lavere forekomst af infertilitet osv. Og de er sundere på alle andre parametre. Så det er rigtig godt at få, og det er minimum 600 gram i døgnet. Og husk som sagt, at økologisk er ret godt i den forstand, at du får mere næring. Du får simpelthen mere smæk for skillingerne ernæringsmæssigt i de økologiske varer sammenlignet med de billigste konventionelle.